De danske soldater på ISAF hold 5 i Afghanistan patruljerer i Green Zone. Deres opgave er at holde Taliban væk fra området. Det skulle gerne betyde mere sikkerhed, også for de afghanske civile i lokalområdet. Taliban skal presses helt ud af Green Zone. Hold 5 arbejder på at opnå det, men at patruljere i Taliban-området er ikke noget, man bare gør. De danske soldater har træning og mange øvelser i rygsækken, men én ting er uvurderlig, og det er erfaringsudveksling fra tidligere hold. Her ses en af hold 5's første briefinger før en patrulje i Green Zone fra Combat Outpost Sandford i Helmand-provincen. Derover vil ingeniørerne tilgå 4. Dagens patrulje er usædvanlig. Chef Dankon er nemlig med i forreste linje. Chefen er lederen af de danske styrker i Helmand og har til daglig det store overblik inde i staben. Patruljen forlader Sandford. De danske soldaters arbejde er ikke ufarligt. Derfor er det bogstaveligt talt livsvigtigt, at de indhøstede erfaringer fra tidligere træfninger med modstanderen gives videre til næste hold. Der har været en kæmpe bunker der, der er ret i midten, hvor vi går nu. På patruljen her giver en erfaren delingsfører fra hold 4 sin førstehåndsberetning fra flere kontakter med fjenden videre til opmærksomme soldater fra hold 5. Delingsføreren har været vidne til succesfulde træfninger med modstanderen, men har også set kolleger falde i kamp, og han ved, han skal levere erfaringerne videre til næste hold. Det gør han. Undervejs fortæller delingsføreren for hold 4, hvor der har været kontakt med modstanderen, og hvor Talibans linjer har været eller er. De vil jo ikke foretrække at kæmpe det her åbent. Men alligevel så holder de jo stillinger. Altså deres, ja. De forsvarer længere bare længere op, ikke? Jo. ANA er den afghanske hær, Afghan National Army. I en perfekt verden behersket ANA-området, men det er de ikke i stand til endnu. Indtil den afghanske nation er i stand til at klare opgaven alene, og koalitionen kan forlade Afghanistan, vil der være en dansk tilstedeværelse i området for at støtte den afghanske regering og sikre stabiliteten i området. Majoriteten af den lokale civilbefolkning hilser de danske styrker velkommen og er begyndt at sive ind i området igen, efter at Taliban har fået et vink med en vognstang om, at de ikke er ønsket. Befolkningen flytter atter ind i de lerklinede bygninger og lapper hullerne efter de hårde kampe. Fuldt af altid nysgerrige unger vender patruljen tilbage til lejren. Her venter en debriefing, hvor patruljen går igennem i detaljer. På hver patrulje lærer soldaterne noget. For eksempel lærer mandskabet hurtigt, at vægten er vigtig. Hvis det ikke siger bang, bum eller kan spises, kommer det i fremtiden ikke med på patrulje i Green Zone i Helmand-provincen i Afghanistan.